med ønske om at føle sig meget slank kan stå bag mange unge pigers spiseforstyrrelser. Men hvor kommer det ønske fra? Det har et engelsk forskerhold set nærmere på i en undersøgelse. For at teste denne hypotese udsatte de engelske forskere 99 unge kvinder for en test, der skulle måle deres ubevidste opfattelse af egenskaber hos slanke mennesker. Det foregik ved, at man viste forsøgspersonerne billeder på en tv-skærm af dels let overvægtige og dels let undervægtige kvinder. Lige efter fremvisningen af de forskellige kvindetyper forekom der en række bogstaver på skærmen. I nogle tilfælde udgjorde disse bogstaver et ord, i andre tilfælde var det bare en række tilfældige ord. Forsøgspersonernes opgaver var blot at afgøre med et tryk på en knap, om der var tale om et ord eller ej. Det menes, at resultaterne ved dette eksperiment afslører, hvor nært de to ting, billedet og det efterfølgende ord, hænger sammen i forsøgspersonernes underbevidsthed. Forskerne konkluderede, at de unge kvinder sammensatte det at være ekstremt tynd som noget positivt og perfekt. Også i Stockholm er flere unge piger fra anoreksiklinikken blevet stoppet på gaden, hvor spejdere har tilbudt de sygeligt tynde piger modelarbejde. Den svenske overlæge på klinikken, Anna Maria Sandenberg, udtaler: "Det er helt forkasteligt, for de ved, at når man er patient her, er man alt for tynd og bliver behandlet for spiseforstyrrelser. Det sender helt forkerte signaler om modebranchen, samtidig med at pigerne får forstærket deres kropsbillede." Du kan læse mere om dette på videnskab.dk. På gensyn.